Jamen halløjse folkens, så er det vel tid til update nummer 2. Jeg er i Fort Bragg, som er derinde, og er nu begyndt min tur op nordpå. Og nu vil jeg så lige herude for at fange solnedgang, men jeg er en lille smule trist. Så ja, jeg tager billeder af den måde, der sidder derovre i stedet for, med min 300 mm. Nå, men hvad er der sket siden sidst? Jamen, sidste video er fra Death Valley. Jeg har været i San Francisco, været på Fotowalk i Japantown, og bare en lille smule kedeligt. Men jeg mødte da lidt mennesker og sådan noget, så det var jo altid meget sjovt. Så, så har jeg været biffen et par gange, og startede min tur herop, sov i bilen i nat og blev vækket af en park. Betjent stormtrooper, var jeg lige ved at sige, kvinde, som sagde, at jeg ikke måtte sove der. Og så sagde hun, at jeg ville blive kontaktet af law enforcement. Så jeg ved sgu ikke, om jeg får en bøde for at have sovet i bilen i en park, hvor ikke man må. Men nu begynder den der måde over at sige noget. Det kan være, vi kan først se her, hvor man kigger, der er mågen. Ups, så vi lige kan få den ind her. Nu ved jeg lige at fange den der måge bagved. Nå, næsten. Men en skud af en måge. Der er ikke andet. Så må man tage til USA og tage billeder af måger. Det var jo det der, jeg havde håbet på. Skal vi lige stille skarpt derude en gang. Det var alt det der jo. Jeg ligesom havde håbet på, der var derude. Men det er det ikke. Så det havde jo ellers været vildt sejt. Prøv lige så der, mand. Nogle klipper. Det er det fedeste sted. Anyway, jeg er stadig på vej deroppe. Det er tirsdag. Mor, du havde fødselsdag i går. Tillykke med det. Tillykke med det 65. Du gamle. Så blev du pensionist. Jeg håber, du kan klare det. Det var vel bare det. Vi snakker nok ved om en uges tid. Hey.